Uros Choice. Uros Choice er en fedtsyre, og samtidig også en af de bedste, der findes på markedet, specielt fordi processen, det bliver lavet med, det man kalder en koldpresset proces, er en af dem, der sparer allermest på den konsistens og samtidig sammensætning af fedtsyre, som du finder i produktet. Der er tale om omega 3, 6 og 9 fedtsyre fra primært vegetabilske kilder, og det er samtidig også økologiske produkter, som fås i både 500 ml, 250 ml og 90 kapsler. For dem af os, der ikke synes, at flydende olie er lige noget for os, specielt smagsmæssigt. Men det er absolut noget af det bedste, vi har inden for den kategori. Det er også noget, som samtidig er langt, langt, langt undervurderet hos de fleste, specielt folk, der træner meget seriøst, fordi det altså har nogle fantastiske indvirkninger på kroppen, både sundhedsmæssigt, men også helt klart helbredsmæssigt i forhold til at skulle restituere efter træning blandt andet. Så hvis du står og mangler lidt fedt i kosten og skal have noget af det bedste, der findes, så er Uros Choice i en af de tre størrelser helt klart noget for dig.